Er du klar, Svend? Er du klar? Vent lidt. Sig. Er I klar? Altså, Bjørn, du er klar til at redde mig? Bjørn, han redder dig. Ja, Kom, ja. Sig. Hjælp, du smider jakken. Sig. Føler du sådan, jeg er ved at klar? Du siger 1, 2, 3 nu. David Stockerman, he got your back. Sig det. 1. Oh, fuck. 2. 3. Nu. Svøm, Mikkel, svøm! Men det er fandme lækkert. Det var alle penge værd. Det var alle penge værd. Yes. Lad os se at komme hjem i varmen. Ja. Lad os komme hjem. Det er nok. Jeg kan lide den røvlig. Hold kæft, der er mange alger i vand. Det kan jeg godt fortælle dig. Jamen fanden, hvor regner med din skov.